M phases, good gracious. Hej alle sammen. Velkommen. Ja, vi har Jesper med, fordi det er vores kanal. Så skal jeg ligesom noget med, ikke? Det er jo det. Ja. Hvad skal vi kalde det? En slags survival Iceland? Nej, det er det ikke, fordi det er jo inde på vores Dragoncast server, vi har fundet en lille flyvende ø. Vi droppede jo Survival Iceland, som vi har sagt i en anden video. Det var ikke så sjovt. Det var ikke så spændende. Men jeg tror, jeg fik 2 seeds nu, men jeg tror faktisk, den eneste mulighed, det er bare at hoppe ned. Der er noget vand herovre, lad os se, om vi kan Så det kan være, vi kan se Jesper lige hoppe ned. Ja, den herovre, der er noget vand. Skal jeg hoppe først? Jeg hopper. Jeg tror ikke, vi rammer. Jeg nåede slet ikke at hoppe. Ej, prøv at vente, jeg udvider lidt til dig, så er det... Jeg prøver. Jeg klarer det. Sådan. Hvis du liv. Nej. Der ligger en jungle herovre. Cool. Så skal vi have nogle... Skal jeg så hugge nogle træ i dag? Ja, du må gerne hugge lidt træ over i junglen. Så sørger jeg for, at vi får nogle saplings. God idé. Fra det normale træ, som jeg helst kan... Ja, det kan jeg bedst lige bygge med. Okay, jeg havde bare lige tænkt mig at sørge for, at der ikke var noget, der faldt ned. Der er noget kul dernede. Skynd dig ned at tage det. Kan du også ikke en pickaxe, men... Nej, lige præcis. Jeg samler lige nogle saplings. Der er dejligt mange dyr her. Vi regner faktisk med at købe serveren muligvis her i weekenden, har jeg snakket om. Jeg går så i klasse med ham, som der står for meget af det der. Men han sagde så, han skulle aflevere pengene til, som der så betalte dem ind. Han har været syg de sidste par dage her, så det har været lidt svært her. Men, Niklas, eller hvad? ja, han har ikke været i skole de sidste 2 dage, nu vi startede, så det er ærgerligt, så vi har ikke rigtig kunnet aflevere pengene. Og det er jo svært, at sådan ikke er der. Vidste du egentlig godt, at hunde eller de spiser zombiekød? Ja. Det kan være det. Det ved jeg i hvert fald nu. Der er en slime dernede, den nakker jeg lige. Vil det ikke være en god idé at bare helst bare bygge vores hus af junglewood? Jo, eller måske almindelig træ, det kunne være fedt nok. Jamen, det er bare lidt svært for at fatte i mindre træ, når der er... Nej, der ligger lige hernede, hvor jeg er, der ligger der faktisk rigtig meget af det. Almindelig træ, der er en skov hernede med det faktisk. Men jeg er lige i gang med at nakke den her slime. Så kan vi da stikke pistons. Ja, så kan vi lave noget redstone på et tidspunkt. Og så måske en vej ned med det. Ja, det skal være et mål. Det skal være et mål, at vi skal få lavet noget redstone. Hvad filmer vi? 20 minutter? Ja, hvad lang tid? Jeg har ikke engang taget tid. Pis. Skal vi ikke sige, at vi har filmet omkring 3 minutter nu. Så... Jo, så sætter jeg lige tid til. Skal vi ikke bare sige, når klokken den er... 2 sekunder fucking, så sætter jeg lige tid til. Stop og det må så blive... Start. Nej, det gør jeg ikke. Timer. Nej. Nå. Hvad med, at vi filmer til omkring 40 minutter over, sådan cirka. Så passer det med 20 minutter. Så måske gå lidt længere tid i den her ene video. Jamen, jeg har begyndt til tid. Super. Der skal også være lidt at se på, jo. Ja. Vi har fundet ud af, at jeg kan uploade længere tid end 15 minutter nu. Det kan jeg jo så også åbenbart. Jeg uploadede jo så vores jeg uploadede infovideoen her i går aftes. Jamen, den var heller ikke... Jo, var den ikke? Den var 10 minutter. Nej, ja, det er rigtigt, den 10 minutter. Hvad var det så, jeg sad og rådede med? Det ved jeg ikke. Jeg synes i hvert fald, der var et eller andet. Det kan godt være, det var der måske. Kan du ikke lave en pickaxe og få noget stone? Fordi jeg har noget mad her. Jeg er allerede ved, og jeg har kun en halvanden. Jo, det kan være, at jeg skulle... Er du deroppe, Jesper? Nej, jeg er ikke deroppe lige nu. Jeg kan godt over mere om lidt. Ej, Jesper bliver skudt. Ja. En skeleton, eller hvad det hedder? Ja. Så vidt jeg husker, så var det deroppe. Normalt så tror jeg sådan set bare, at jeg havde TP'et der, men nu spiller vi så survival, så... Jamen, jeg har ikke rigtig noget home deroppe. Nej, det har jeg heller ikke. Det bliver måske så det eneste snyd. Jeg har fundet noget iron her. Så kan vi få lavet sådan en spand eller et eller andet og få noget ting med deroppe. Det bliver nok lidt snyd i starten med omkring det, fordi at vi har ikke rigtig nogen måde at komme derop på. Nej, men... Jo, jeg kan lige lave trappen med jord, hvis der. Ja, og så når jeg har fundet noget iron, så kan vi lave en spand. Så kan vi jo bare svømme derop, hvis det er, lige i starten. Eller i hvert fald en hurtig måde at komme ned på.
Nu begynder jeg at miste liv. Jeg spiser bare lige et rådent stykke kød. Det har jeg ikke. Der er masser af dyr her. Jeg har nogle seeds, så kan vi lave en farm. Så. Nu har de lavet en træskovl. Jeg håber så på, at der skal komme til at ske noget mere i den her... I det her let's play end det andet, fordi altså, den der gik vi rundt og huggede sand, og så minede vi lidt. Det var sådan set det. Det var nok ikke så spændende at se. Så den her gang skal vi ud på jagt. I en episode i hvert fald. Ja, vi skal også ud og gå nogle gange, selvfølgelig. Bygge nogle flere hus. Jamen, nu er der jo noget med at lave en sådan almindelig survival, end der er i for eksempel i den der... Survival Island eller sådan noget. Ja. Jeg sad faktisk og så sådan noget Survival Island med Gixp Gaming. Med den der Desert Survival der. Ja, og Benny One. Først så jeg tænkt, hvad skulle de være, hvordan kan de få tiden til at gå ud i en ørken og sådan noget, men altså... De går bare rundt. Ja, nu har jeg set episode 3, har den sidste, de har lagt ud af dem, og så... Det er faktisk sjovt nok, men ja, det er faktisk fedt nok. De er gode til at underholde. Ja, og så har de... så nu er de jo så bare begyndt på at... at bygge en mur rundt om en lille villageby, de har fundet. Så jeg glæder mig faktisk lidt til episode 4, den kommer ud. Og det store bjerg derovre eller andet. Det store derovre, det skal vi også over på et tidspunkt. Så har jeg ikke mere jord, jeg vil da have noget mere jord. Ja, jeg har lige 4. Vil du ikke gå ud på jagt? Jo, et øjeblik. Jeg laver lige hvad fanden hedder det? Det hedder en trafikekstatter. Så er der en trafikekstatter, den ligger nede til den crafting table. Super. Ja, vi skulle få lavet en skovl. Har du lige lavet det, eller hvad? Ja, jeg står med en skål her. Super. Altså kan jeg jo ikke hugge alt det jord der. Ja, det er det. Der er jo... nej, sagde du ikke MCMMO, du var slået fra, eller sådan noget, eller hvad? Jo. Ja, det var nemlig ikke lige nogen, der havde nævnt... hvad hedder det? Nævnt for mig, jeg tror. Sagt til mig. Så det er simpelthen fordi den ikke er opdateret, og jeg har kun helt liv tilbage. Jeg har så lidt mere af, der er en spider. Angriber den mig. Nej, den har travlt med bug ind i væggen. Muren. Så angriber jeg den. Kom nu. Ikke dø nu. Kom nu. Dø for. Tak. Endelig. Og der står et skilterne over, der gider vi ikke over. Der er kul her. Kul, så vi kan få lavet nogle torches nu. Og vi kører ligesom vi gjorde i Survival Island med at vi skiftes til at optage episoderne. Regner vi med. Ved du hvad, Jonas han fortalte mig, han gav mig sådan en idé. Vi kunne begge to optage, og så når der skete noget spændende ved den ene, så klippede vi bare derover, og så skiftes frem og tilbage. Det må vi finde ud af. Det kan vi jo prøve en dag. Ja. Det lyder da ikke helt også. Ja, nej, nemlig. Det synes jeg nemlig heller ikke. Det kræver bare lidt mere redigeringstid. Det er ikke noget. Og så når vi skal sende klippene til hinanden og sådan noget. Ja, det er det. Sådan der. Jeg har 2 liv tilbage og 1 mad. Hvor meget mad har du? Jeg har ikke særlig meget. Jeg har 1, 2, 3, 5. Altså 5 hjerter, eller der. Mad bare. Ja. Jeg har 1 tilbage lige nu. Jeg hugger lige noget kul her. Der var kun 2 der andet sted. Nej, nu går det mørkt. Jeg kan ned og nakke nogle grise med mine hænder. Super. Jeg ved ikke om jeg tør at hugge resten af det her kul. Det ved jeg heller ikke. Nej, det gør jeg ikke. Nu smutter jeg. Nu må vi hellere til at komme op igen. Den gris, den gav 3. Det er ikke værst. Er du ikke sød at gå op og lave en ovn? Jo, jeg er på vej derop. Og vi skal så have sat noget lys deroppe. Ja, det er nok en god idé. Ja, jeg laver lige hurtigt nogle torches. Og den gav jo også 3, den gris der. Det vil sige, jeg har 6 allerede. Ja, jeg har jo lidt. Som I kan se, så er Dragonboy på, han er godt nok på arbejde. Ja, og ham Mads der, han er vist også FK lige nu, så... Han er ikke hjælp, men det er en, der får lov til at gå ind og bedømme det på serveren, hvad vi gør bedre, hvad vi skal lade være med og sådan noget. Jeg tror faktisk, men at jeg kigger den. Hvad siger du? Bare lige sådan noget. Som sagt, så laver vi jo en video, der serveren åbner. Ja.
hvor det hele bliver vist frem. Okay, der er allerede spurgt en spiderhopper, den dræber mig nok sandsynligvis nu. Det er Jesper, det sker ikke. Det gjorde den så bare. Jeg døde lige en spider. Ja, så må det bare hedde skråstreg back. Sådan der. Det må jeg sgu undskylde. Men Ja. det er sgu... Vi skal lige i gang med at have lavet os et hus og lidt forskelligt. Så må jeg sgu rage lidt over, at vi døde. Har du lavet en... lavet en, hvad hedder det? Nej, 2 sekunder. Jeg går op og nakker den heroppe. Den er faggot. Sørg lige for at få stillet mat, så der ikke spawner noget her. God idé. Mhm. Nu laver jeg så bare lige 3 furniture. Okay, det havde jeg så lige præcis. Mangler lige en sten. Bare lave 2 så. Ja, det er fint. Hvor meget kul har du? Jeg har kun 3, fordi jeg lige lavede en del torches før. Men det er fint, ja. Så putter jeg lige 7 over i den ene og 7 over i den anden. Okay, der er kun... Jo, men bare tag den ene herovre. Tag det ene stykke kul. Sådan kul det holder jo sådan pænt lang tid for det meste. Nej, det gjorde det ikke. De tog en hel kul for en. Det skulle det helst ikke i hvert fald, så er der et eller andet galt. Nej, Allan, jeg tog jo lige et enkelt stykke kul derovre også. Ja. Der har et kød til dig. Så. Jamen, nu har vi så lige fået fuld mad, og det er derfor lige vi døde. Fuld mad og liv. Det er smart nogle gange, så bare dø. Værsgo, Jesper. Bare læg det i chesten også. Nå der, tak. Sådan der. Hvad har vi? Så jeg tager de her 2 stikker, så ligger den der i stedet for. Jeg går lige ned og miner med sten. Ja, jeg laver lige en... jeg går lige, vi skal have noget kul og noget iron eller forskelligt. Skal du kende stone pickaxe? Nej, jeg klarer mig lige med noget 3 indtil. Jeg laver i hvert fald lige 2 af dem. Så har du 3? Har du sten til dig? Ja, her er Så må du så må jeg, ja. Sko, den ligger der. Tak. Det er fristende bare at skrive skråstreg kill all mobs. Men det vil være lidt for meget snyd måske. Ja, vi skal ikke snyde. Snyde så lidt som muligt, udover med back. Og måske lige home i starten. Ja, så nu har vi det første iron. Hvad slås du med? Jeg kan høre, du klikker. Det var bare lige en gris. Shit, mobs. Skrid. Fuck. Skal du hjælpe, eller hvad? Nej. Jeg tror bare lige, jeg vælger. Jeg skal tage nogle torches med hernede måske. Skal jeg gå op og hente nogle torches, og så få noget lys i hulen? Ja, ikke kun i hulen, men rundt omkring. Ja. Det er så det kan være, at vi skal optage en faction gang også. Ja, det kunne Hvor vi faktisk laver en faction let's play. Ja, og så bare finde en server, random server. Ja. Det kunne faktisk være meget sjovt. Det plejer at være meget fedt at spille. Vi skal altså have sådan en hund på et tidspunkt. Eller det skal op ad nu. En til ad gangen. Ja. Se. Så når serveren åbner, så er der sikkert nogen af jer, der vil finde området her. Men så tror jeg, vi laver... Claimer det bare. Ja, vi claimer nok et godt område her, så vi har det. Det kan være, vi... Har du taget nogle torches eller Det kan være, hvis der ikke er så mange på serveren, så vil vi lige aftale med dem. Hey, vi lukker den lige 20 minutter. Ja, vi finder ud af det. Det vil måske være lidt træls her, eller jeg har lige smidt nogle torches til dig. Jeg går bare lige ned og... Nej, det gør vi så ikke, for det tror jeg ikke, de andre synes ikke går det. Ja, det tror jeg nemlig heller ikke. Så vi tager det, som det kommer. Så må jeg se, hvad jeg skal. Jeg går ned og sætter nogle fakler hernede. Ja, så går jeg lige ned i minen og gør det, hvis du sætter her. Okay, der var så både lige... Der var 2 zombier og en creeper. Okay. Nu er der så kun 1 zombie på grund af creeperen. Så er der allerede spawnet en zombie til. Fucker du fandme af?
lortemob. Fuck af. Og så står der skeleton lige ved mig. Creeper Og så foran. dør jeg. Hold kæft, mand. Undskyld, folkens. Oh my god. Kæft, det vil ringe til det. Hvis vi ikke er gode til at overleve. Nej, det kunne godt være, at vi skulle forlade os nogle svær. Ja, jeg fandt noget iron før. Jeg døde. Ja. Det bliver... Jeg tror, der ligger 8 iron oppe i Furniture. Og ja, det går jeg lige op. Og så laver vi lige 2 iron sværd. Det er rimelig godt, når vi er sådan et sted her. Ja, jeg fik også lige en bue. Den har så... Oh my god, så falder jeg ned. Der er så bare ikke meget tilbage. En bue og 2 feet. Jeg skal egentlig lige finde ud af, om Danmark har lagt sin Minecraft rap ud på nettet. Sin hvad? Der er ikke nok kul. Der er ikke nok kul, så vi har ikke nok... Nå, jamen jeg har lige noget kul her, så kommer jeg bare lige op med mere om lidt. Ja. Men der er til gengæld nok til et svær. Hvad? Men der er nok til et svær. Ja, jamen, så laver du bare lige det. Ja. Så. Vi håber, den her let's play kan få lidt gang i kanalen. Der er ikke sket så meget herinde endnu. Og... Nej, der er ikke. En fejl. Ja. Men det skulle vi gerne have lavet om på. Så er vi klar. Jeg kan lige nærmere en masse mobs. Ved du, hvad jeg har overvejet, Allan? Nej. Jeg har faktisk overvejet at droppe min egen YouTube-kanal, fordi at det er sjældent, jeg har lyst til at filme der til, faktisk. I starten var det vildt sjov og alt muligt. Men det er faktisk ikke så tit, men jeg har lyst til at filme. Eller altså... Nej, ikke selv i hvert fald. Nej, ikke selv. Det er sjovt at filme på den her måde til vores fælles kanal og sådan noget, men... Vores egen, til min egen kanal, det... Kom at me, bro, kom at me. Så... Anden på, om jeg snart kommer i gang med noget, eller så... Ja, var det dejligt at lege med en creeper? Ja. Det kunne vi også. Shit, fuck, Benjamin, yes, shit. Run, bitch, jeg er en kylling. Jeg har ikke flere torches, så jeg går sådan lidt rundt. Lidt farligt sted, tror jeg nu. Jeg har en bue. Behold den, virkelig behold den. Men den er... De kunne godt bruge sådan et sted her. Den er ikke specielt. Der er ikke særlig meget tilbage på den. Jeg bruger den til lidt. Jeg synes, det var fucking lortedyrt, blev med at skyde. Shit, selvfølgelig går jeg ned i en mine med en masse mobs. Oh god. Skal jeg komme op og hjælpe dig, så du kan se dit navn? Jeg er så tæt på at dø. Fuck, jeg er tæt på at dø. Jeg er på vej. Jamen, jeg er væk. Jamen, så dør jeg nok alligevel. Så dør jeg bare i stedet for sådan her. Ej. Bare tige stille, hvis du dør. Det skal du ikke fortælle. Vi er ikke selv gode til det. Ja, det står vist nok desværre i chatten. Jeg slår dig bare lige fra. Options. Du er smart, eller? Feature settings. Det nåede du ikke. Skynd dig lidt. Håber vi kan nå at se det. Details. Hvor fanden er det nu henne? Jeg kan lige de skyder på hinanden. Det ved jeg sgu ikke lige, hvor det er henne. Det må vi lige gøre senere. Hey, der kom kræfter med en bue til. Hvad fanden laver den her? Der kom en bue til, og så døde jeg. Bare tige stille med det der, du vil dø. Men, jamen, okay så. Det er dag igen. Jeg har slet ikke mærke sig. Yes. Fuck, du bare... Prøv lige at komme herned. Du skal lige se, at der er kæft og mange pile inde i dig. Ja. Ja, her er det. Shit, man. Jeg har lige lavet en turnaround her. Robin Hood. Yes. Jeg er faktisk Robin Skin. Det er så bare ham der Batmans hjælper godt nok, men altså. Og jeg er Superman. Woohoo. Som egentlig klarer alting af sin barne. Jeg har en pil i hovedet. Så nemt, man. Så kan du bare flyve ned herfra. Ja, nu er det jo bare skin, jo. Ja, desværre. Og jeg har 51 kul. Nice. Shit. Yes, bare. Jeg tror, vi bliver nødt til at sige det alt for den her gang. Jeg tror, vi er optaget en ny episode. Ja. Nå, men tak fordi I så med, folkens.
like, subscribe, kommenter. Hej hej. Hej hej. Vi ses.